Tak skal I have. Og måske står der nogen nu, som tænker, fint nok og udmærket, men kommer der noget på et tidspunkt, hvor vi har mulighed for at synge med? Det gør der for eksempel nu, hvis jeg har lyst til det. Har I lyst til det? Det handler om pige, som det eneste, hun faktisk er interesseret i. Alt, hvad du egentlig har lyst til. Alt, hvad hun ville, var at danse. Kom her. Men fyren, som var hendes kærlighed, sad med i en alvorlig diskussion om tinge væsentlige stor betydning, som hendes stille ikke angår. Det eneste hun ville var at danse mig igen, drømme uden at vågne op igen. Og nogen synes måske det var lidt synder på skrækket. Langt de fleste lå som ingenting. Men faste mig lader en samtale, hvor ingen hørte hvad hinanden sagde. Alt hvad hun ville var at danse, og bare slippe ud derfra. Det eneste hun ville var at danse bare en enkelt nat, drømme uden at vågne op igen. Og nogen synes måske det var lidt synd om der skrækrig. Langt de fleste lå som ingenting. Så dansede hun pludselig der på gulvet, lidt usikker alene og forladt. Og uden at nogen rigtig så det, forsvandt hun i den iskolde nat. Alt hvad hun ville var at danse, glem alting, mens det stadig sker. Flygte i sin elskede savn, og viske ord, som ingen husker mere. Det eneste hun ville var at danse bare en enkelt nat, drømme uden at vågne op igen. Og nogen synes måske det var lidt synd og skrækkeligt. Langt de fleste lå som ingenting. Er det godt? Alt hvad hun ville var at danse.